Vi havde måske sådan en tilgang, sådan en lidt mere sådan hip-hop tilgang til det hele. Og vi tog en kompromis, og vi arrangerede det hele på forhånd, så vi vidste godt, hvad pensum var. Ikke? Det var også lidt det, der lå i navnet, at det var en skole. Og det var også det bestemt, hvad man skulle høre. Og det tror jeg bare, vi synes var vildt naturligt, at selvfølgelig skulle vi også gøre det på en scene. Ikke? Vi har jo samlet snart hele verden og alle tidsaldre og genre og sådan nogle ting. Når man sampler, vil man gerne sample noget, som folk ikke har samlet før. I stedet for at lede de steder, hvor alle andre har ledt, og så lige pludselig sidde med libanesiske sangskatte og indonesisk syre jazz fra 60'erne. Og det var derfor, det blev det her verdens musik. Hvad det nu er, ikke? Processen starter altid ved et sample, som ligesom har en karakter. Det kan være en eller anden form for bassline, eller en vokal, eller en trommegroove, eller en eller anden ting. Typisk vil det sample have et toneleje, som er sådan ligesom grundlaget for sangen. Og derfra finder vi jo så flere og flere samples, som har det samme toneleje, eller samme sound eller karakter, så er det bare lag på lag på lag. Og jo flere ting, der kommer på, jo tættere kommer man på en idé om, hvad nummeret skal kunne, og så derfor kan man så begynde at tage ting ud igen. Vores numre i dag er bygget op af mange tusind brudstykker. Så det kan ikke lade sig gøre at genskabe de samme numre en til en live, hvor vi ligesom bygger det hele op af brudstykker. Så det vi gør, det er, at vi har nogle backtrack eller nogle grundlæggende spor, der kører. Og så har vi en masse ting, vi spiller oven på det. Med maskinen, eller MPD'en, eller SPD'en. Alle mulige måder, vi kan trigge samples på. Det skal være sådan, så hvis jeg spiller har en dårlig dag, så skal alle være klar over det. Maskinen indgår både i produktionsfasen og i en live-situation. Det er ligesom sådan den ultimative maskine i forhold til både produktion og afvikling. Den har en vildt fed trykfølsomhed, som gør, at det bliver meget mere dynamisk, når du spiller det. Og det kan være rimelig underligt for folk, at jeg spiller guitar, tyrkisk guitar det ene øjeblik, og så spiller jeg tuba det næste øjeblik, ikke? På den samme pad. Men sådan er det. Det er en ret sjov ting, det her med at kunne skabe forskellige skalaer og akkorder, hvor at man ender med aldrig at spille falsk. Altså. Så maskinen har lige pludselig givet sådan en mulighed for at springe rundt i blokke og have en meget mere åben koncertform i virkeligheden. Alt er muligt med den. Så det handler også om at begrænse sig. Ofte bruger vi den til at afvikle ting, vi allerede har produceret, og til at have en anden form for master funktionen i forhold til form i sættet. Man har mulighed for at skabe nogle variationer af sit sample og manipulere det, som jeg ikke før i tiden ville kunne have gjort. Det har vi faktisk ikke gjort, før vi havde maskinen.